Mit navn er Christian Falsnes. Jeg er billedkunstner og har boet i Berlin siden 2012. Berlin er jo ret interessant på den måde, at der er en enorm fluktuation af folk. Altså der kommer hele tiden folk udefra. Der er konstant folk fra hele verden, især i kunstscenen, som kommer og bor et års tid eller to i Berlin, eller tager til Berlin en gang om året for at kigge på kunst. Den der internationalitet gør, at Berlin har en ret speciel rolle, både på kunstscenen i Tyskland, men også internationalt set i verden. Jeg er uddannet fra Akademiet i Wien, oprindeligt fra København, og har de sidste 10-15 år arbejdet primært med performance og med at aktivere publikum som et integreret materiale i mine værker. Ideen var, at man lige pludselig kan opleve, hvordan det er at være med i en performance, i stedet for at se på en performance. Og da jeg så begyndte at arbejde mere i dybden med det, så opstod der en masse ting omkring magtforhold, overtagelse, manipulation, fordi at jeg indså, at man bliver nødt til at have en strategi, ikke kun for, hvad man gerne vil have publikum til, men også hvordan man får dem til det. Grunden til, at jeg studerede i Wien, var egentlig relativt tilfældigt. Jeg havde boet et par år i Zürich i Schweiz i besatte hus, og var begyndt at tale lidt tysk og ville gerne tage til en tysktalende by. På det tidspunkt omkring 2002, alle jeg kendte fra København, der var DJ's eller modedesigner eller et eller andet trendy, tog til Berlin, så det tænkte jeg, at det skulle jeg i hvert fald ikke. Og da jeg så var færdig med at studere, og samtidig var jeg begyndt at arbejde med et galleri i Berlin, så det stod ret klart for mig, at det var ligesom her, at det næste skridt skulle være. De diskussioner, der foregår, det fagniveau, der ligesom er ret højt. Jeg kan huske, da jeg havde min første udstilling. Altså, jeg var vant til fra Wien, at når nogen spurgte, hvad laver du, så havde jeg lige sådan to sætninger, jeg lirede af, og så nå, det er cool. Og lige pludselig sad der fem personer i det der publikum, som var absolute eksperter inden for performance og nogle af de ting, jeg interesserer mig for, som stillede dybt kritiske spørgsmål. Altså helt nede i sådan noget, du sagde før, at det, hvordan hænger det sammen med det, du siger nu omkring? Og jeg sad der, og jeg svedte, og jeg, altså bagefter, jeg sad og tænkte, okay, hvis jeg skal stå distancen i Berlin, så bliver jeg eddermame nødt til at tage mig sammen og få styr på mit shit. Og det var jo en enorm motivation, og det har givet mig rigtig, rigtig meget. Det interessante ved Berlin er, at kunstscenen i høj grad er drevet af kunstnerne og af de private gallerier i forhold til mange andre steder, hvor at kunstscenen er drevet af nogle institutioner. Berlin er blevet en kunstmetropol, fordi kunstnere bor og arbejder i Berlin. Jeg vil sige, at den største udvikling, jeg har mærket i Berlin, altså i forhold til at bo i Berlin, er, at alt er blevet dyrere. Og det har jo gjort, at noget af det, som var attraktivt for så mange kunstnere i starten, lige pludselig ikke er til stede længere. Det kommer helt sikkert til at ændre byen på sigt, at der ikke er de rum mere, som der plejede at være. Den der forestilling om kunsten og kulturen som vigtig for samfundet, hænger jo ret meget sammen med efterkrigstiden også i Tyskland, hvor at kunsten var med til at drive den der oparbejdelse
eller den der bearbejdning af historien på en eller anden måde, hvor at under nazismen blev kunsten jo brugt som propaganda, og lige pludselig i efterkrigstiden var det kunstnere, der var med til at stille de svære spørgsmål og kigge på de svære ting osv. Og det tror jeg har været med til at cementere den der diskurs, der er omkring kunst og kultur i Tyskland. En af de ting, som jeg tænker, at Danmark kunne lære af Tyskland specifikt omkring kunst, er sådan en dyb forestilling om, at kunsten er vigtig i samfundet. Nu har jeg ikke boet i Danmark i mange år efterhånden, men jeg har tit en følelse af, at når kunst bliver diskuteret i offentligheden, så er det tit noget med, hvad koster det, har vi brug for det, og hvem tjener penge på det. Hvor at i Tyskland, det er i hvert fald min erfaring, er der sådan en meget dybliggende følelse af, at kunst er vigtig, at det hører til den almene dannelse. Altså der er ikke den der diskussion om, hvorvidt kunst skal være der, men mere om den konkrete kunst, og det er noget, som virkelig giver en stor kvalitet i Tyskland, efter min mening.